Der var de. Oktober måneds gaming deals. Vi ligger hårdt ud i den her måned med Lenovo Legion 5 Performance, som er en bærbar med rigtig mange gode argumenter. 10. generations processor, RTX 2060 grafikkort, 16 GB RAM i dual channel, en 144 Hz gaming monitor og et kæmpe batteri med rapid charging. Og prøv lige at tjekke ham bagpå. Alle tilslutningerne er bagtil, så dit kabelsetup derhjemme ser awesome ud. Det her, det er Asus Predator Orion. Det er en stationær PC med en hurtig i7 processor og et RTX 2060 super grafikkort. Og ja, altså noget rigtig gamerpynt. Den skal ikke stå nede på gulvet, den skal op på bordet og vises frem. Og når du køber den hos Elgiganten, så får du altså lov til at se benchmarken inden du tager computeren med hjem. Den her, den kører over 300 FPS med alt på ultra i CSGO, så du dropper ikke din smokes. Nu er du på Acer-holdet med en stationær, så skal du også have en monitor dertil. Det her det er Acer Nitro VG271P. Jo vildere navn den har, jo vildere er skærmen. Det er en tommelfingerregel. Nævneværdige specifikationer det er 144 Hz, 1 millisekund responstid, AMD, FreeSync og så det bedste panel, IPS-panelet. Men det vildeste for mig, det er prisen. Det er under 2.000 kroner det her. Det her, det er HyperX's Alloy Origins tastatur i 10-kilos format. Det har et minimalistisk design og masser af fed RGB. De to features, jeg synes er fedest, det er N-Key Rollover og Anti-Ghosting. Det vil sige, at dine tastetryk de sidder der hver gang. Hvis du er lidt af en rager, så er det altså bygget med aluminiumslegering, så det kan tage... Vi har sådan en gamingstol til jer den her måned, og det er Razer Edition Terrac Essentials. De har lavet tre modeller, men de fundamentale principper er sådan set ens. Der er PU-læder, så du har rigtig god komfort, og det også giver rigtig god kvalitet. Til sidst så kan I se, at der er en masse små lufthuller her i læderet, og det giver altså en åndbarhed, der gør, at hvis du sidder rigtig, rigtig mange timer, så får du ekstra sved i bagdelen. Du kan selvfølgelig køre op og ned. Den kan kun fås hos Elgiganten. Logitech er rigtig innovative med deres gear, og det er de også med deres keyboard G910. De har blandt andet lavet en app, hvor man kan hardware monitor. Man kan placere den her på sit tastatur, og så kan man følge med, hvordan PC'en har det. Logitech er også rigtig god til deres makroknapper, I kan se herovre i siden. Med det medfølgende software, der kan jeg programmere dem til super mange forskellige ting. Jeg er livestreamer, og der er det også fedt, at de kan integrere direkte med streamingprogrammet, så når jeg trykker her, så spiller jeg fx en reklame. Logitech MX518. Man skal aldrig ændre på en god opskrift. Vi har skruet temperaturen op på 16.000 dpi. En lækker visken. Men jeg har snydt lidt hjemmefra. Prøv lige at se her. Den er brandvarm, så vi skal lige... Logitech MX518. Et klasse produkt. Og det kan blive din lige nu. Ring på 1337 Elgiganten. De første 3.000, der bestiller, de får indpakning med. Det er et gigantisk tilbud. Rosinen i kabelenden, det er den her Logitech G Pro X headsetet. Det her er et af de mest anmelderroste headsets, primært på grund af mikrofonen. I kan høre lyden fra det nu. I samarbejde med Blue Microphone, så har de lavet en super god mikrofon. Nok den bedste, der er på et gamer headset. Logitech har lyttet til professionelle e-sportspillere og udviklet headsetet i samarbejde med dem. Det er derfor blandt andet spillere som Simple eller TSM Bjergsen bruger lige præcis det her headset. Husk at tjekke alle månedens gaming deals på elgiganten.dk/gamingdeals.